der kan køre i en given tid, og derefter så et system slukke. Og heroppe, der har vi knapperne, der styrer systemet. Hvis du trykker på den grønne, tænder du systemet, og den røde slukker det. Heroppe har vi så lysene, der indikerer, om systemet er tændt eller slukket. Og hernede har vi lys, der indikerer, om båndet kører, eller om det er stoppet. Og nødstop, hvis man trykker på nødstop, så vil den røde lampe, der indikerer systemet, begynde at blinke. Og systemet vil selvfølgelig stoppe. Hernede har vi timeren, der styrer blinklyset til nødstop. Og her er timeren, der styrer, hvor lang tid båndet det skal køre. Så udfører en test af vores system, hvor at vi vil lade en flaske vand køre. Og hvis den ikke stopper, så går det ud over Johans telefon. Og vi sætter så i gang i systemet. Nu skulle den så gerne køre, og så skulle timeren gerne stoppe den, lige inden at vandet bøger ud over telefonen. Og som vi ser, så har vi den her, der indikerer, om båndet det kører. Og nu kan vi så se, at båndet det er slukket, men systemet er stadigvæk tændt. Vi kan så slukke systemet, og så tænde igen, og så vil den så køre tiden igen. Og hvis vi så trykker på nødstop, så har vi det her blink, der indikerer, at nødstop er trykket. Vi kan så også, hvis systemet kører, og man trykker på nødstop, så når du slår den fra igen, så er systemet slukket, og du skal så starte det igen. Ja. Her har vi så nøglediagrammet for systemet. Heroppe har vi nødstop, som er en normally closed kontakt, og her har vi stopknappen, som også er normally closed, og her har vi startknappen, som så er normally open. Trykker man på startknappen, så sendes der en strøm ned til K1, som også styrer kontakten herop, og starter en holdekreds, så K1 bliver ved med at køre, på trods af, at startknappen er slukket. I og med, at man trykker på startknappen, så skal transportbåndet også starte, men det skal kun starte i et givet tidsinterval. Så derfor løber strøm ned til K2, som styrer relæet K3 gennem den her normally open kontakt. Når der så kommer strøm til K3, så kører det jo så kun i den tid, som K2 er indstillet til ved start den grønne pære og vores effektkreds. Så hvis man trykker på nødstop, skulle det være muligt for lampen herover at blinke som signallampe. Det er gjort ved, at når man trykker på nødstop, så afbrydes K4, som ellers normalt altid får strøm. Når K4 bliver afbrudt, så kan strømmen ikke løbe lige ned til pæren og dermed lave et konstant signal. Den slår derimod over på en anden kontakt og starter en strøm, der løber ned til vores K5, som så i gang sætter blinkesignalet, som så sendes ned til signallampen. Hvor der løber 230 volts AC henover, og det kan så blive løbet over til motoren, hvis K3 er sluttet til. Og det er så jord hernede. For et bånd til at køre i en given tid. Hvor vi får et bånd igennem K4 her og ned til timerrelæet, som så kan få nøglediagrammet til at fast, man folder et papirfly. Og H4 er selvfølgelig afhængig af K... Hvad? Hvorfor er det på K3? Kredsen, det her, det er så 230 volt, der løber ind. AC. Den går så ned til K3. Vores relæ, som så lader strømmen løbe videre ned til motoren og ned til jord. Ja, den kører så på samme måde.